Oh, shake that booty! Fucking klar, eller hvad? Fucking klar. We are on the move. Music in the fucking lie, man. Yeah, er du galt, det ser brun ud, man? Jeg er ved at dø, seriøst. Jeg er lige vågnet. Men man kan altid lige starte ud på sådan en her. Morgen shaker. Så vi her i Tisvilde. Vi er i gang med at finde adressen til første overnatning. En ikke, hvor vi skal stille bilen. Rygterne siger, at vi skal sove lige her i nat. I den her bil her. Og det er ikke rygter, faktisk. Det er faktisk ikke rygter. Men jeg glæder vi os egentlig til det. Jeg er jo lidt af en adventure-mand, så ja, jeg glæder mig til en udfordring, du ved. Altså, at komme ud af sin comfort zone, det er altid lækkert. Nu skal vi i gang. Vi er klar, og klokken den er... Klokke her. Klokken den er... Hov, hvem er det der på det? Vi siger 3, vi siger 2, vi siger 1, vi siger kick-off. Er det første dag? Det første vlog? Vi ankommer, kom nå, den er det ad. Okay, Bille, kan vi lige få en gennemgang af menukortet her? Tuborg Grøn. Det kan du ikke gå galt med. Tuborg Grøn 0-0. Desværre udsolgt, Batman. Sodavand, Coca-Cola, Coca-Cola Zero, Squash, Sprite og Ramlosils. Så har vi det der. Det er til, når det er lidt, det der gode vejr. Du prøver at filme op i luften. Ikke noget vand nu. Så har vi shotsrør, vi har roadsterf, lacrys, og så har vi smuggelfuggel. Og drinkers, der har vi Samsø Blue. Du kan du se her, det med Absolut Vodka, Sprite and Blue Color. Så har vi her en Mountain Starful on tap. Den har vi ikke desværre. Der er gået ged i maskineriet. Long drink, det er gin tonic, rum cola, vodka and danskman. En aka skinny fucking bitch. Så har vi hernede Blue Tails. Blue Haler. Blue Tail, Tom Passion. Den er fucking wavy. Den smager lidt af passion. Så har vi den her Peach Fizz. Giv mig et kiss. Hold lige. Hold lige. Hej. Hej, Blokker. Vi tog branche med hættehandske med hu. Hele mit katalog. Halv mil på en uge. Håndled et kron. Det stål, så blæs jeg ikke kan gå. Med 700 i time. Ikke på pause eller noget hvile her. Ingen adresse er der på krat. No face er det koldt. No face er det varmt. Hun vil sidde på mig for sædler. Hun hørte mig. Det er helt langt så. Kan du removere dig, så jeg kan få noget is? Kan jeg få noget is til mit far? Bilen ligner en sauna goose, det røg en Citroën. Tung bris på min Prada blues, check ind på et fint hotel. Ingen hvil, der så travlt herude, glemt at se, lad os sige farvel. De tog hjem, jeg i studiet, klart vi boom, men siger sig selv. Velkendt ansigt, ja, se en big dance lidt, ja. Flus i forskellige farver på mig, ligner blandt selv slik, ja. Hun lad den klap for en rapper. Varm på wavy og kundo, det mus. Må kassen i hovedet på chef? Nej. Men vi er jo lige heroppe. Ja, det i mands rige er vi... Jeg har suget bukser på. Lå! Ej, hvad er det? Jeg har blokket jer. Jeg blokker jer. I snakker. Kan du se os? Hvad er status? Status er, at barn er ved at lukke. Men okay, nej, hold i kæft. Status er, at der ikke er nogen fucking status. Klokken er klokken. Chef, det er klokken er to, vi kan ikke lukke endnu. Klokken er kvart i åben. Vi skal have stadigvæk åbne. Kom nu, Lise. Ind bag baren. Ikke det der nu. Nej, ja. Kativering. Kativering. Kom med. Jamen, jeg kan ikke se, hvad der står. Shots ude. Altså, ja. Shots ude. Er shots ude bukser på? Ja. Ja, tak. Jeg kan bare gå lige vand. Jeg har lavet vand. Okay, hvad er chancen for, at du bunder? Ikke nogen. 1-10. Jo, okay. 3, 2, 1, 8. Det er min yndlingstal, jeg siger altid 7. 10, 2. 3, 2, 1, 10. Okay, hvad er chancen for, at du bunder? Hvad er chancen for, at du bunder? 1-10 selvfølgelig. 3, 2, 1, 3. Så er det ligesom. Ej, jeg gider ikke mere. Jeg kan ikke. Vent op. 1-10. Skal vi starte? 1-10, før du bunder den der. 1-10. Okay. Det er så svært, det synes vi. Har det? Det er jo hele... Goodie, hvad status? Lad os se, hvad klokken er. Kan jeg høre, siger det der? Vis din mobil. Kan jeg bare sætte den på nu? Ja, yeah, bare kan du bare sige det der, det er ikke. Skal vi høre, siger det der?
Har du et sommerhus? Sig lige hej til vloggen. Hej til vloggen. Er I frisk i dag? Du var tydelig i seng i går her. Sådan er det. Damerne kalder. Så er det dag 2. Max Barsen. Mette Eber spiller i baggrunden. Ja, jeg er frisk. Jeg er frisk. Jeg er klar. Er vi til YouTube? Ja. Sig hej. Hej. Hvad hedder I? Hvad laver I? Hvad er jeres ting? Vi spiser super. Ja, hvad er let me entertain you. Hi YouTube. Echo. Dip. Design. Kølig. Regn. Selvfølgelig. Mit life. Scene. Net up. City. Lights. Jeg ved, de gerne vil have det ligesom mig. Hej, det er Mikkel Marthas vlog. Det er Mike Kolb her, aka Martha Polte. Og vi er i gang, værende. Vi skal blive ved med at gøre vores ting hver dag, hele tiden. Dialed in. Hele tiden, er vi enige? Enige. Hele tiden. Og det er velkommen til Mikkel Marthas fucking vlog. Vi er alle sammen sammen med her. Værsgo. Fucking liderlig og rowdy herhen. Hvor tror du, jeg er fra, hvis du skal gætte? Prøv at holde det her. Der. Hvad står der? Made in Italy. Where you think I'm from? Felix is the Chris. Else is the Chris. Vi så vant til, det bliver sent. Jeg har helt glemt at filme mig selv. Det er jeg ked af. Status er, at det er sidste dag nu. Vi kører på lørdag. Sådan ser backstage ud. Så jeg gerne vil se det. Men jeg filmer sidste dag. Det er kongevejr. Det er kongevejr. Jeg er ked af, at der har været lidt kaos i vloggen. Men det bliver sådan også i dag. Ikke se noget. Jeg finder noget lyser. Vi ses bare senere. Jeg filmer lige lidt. Den har ligget på, på opladning. Klokken den er 5:30, eller 5, eller 4, eller 7, deromkring. Vi ses senere. Status er, at der vil være gang i den. Åh, Lalle Rudy! Små fugle. Først sag. Status, det er en espresso martini. Det er espresso martini. Kan du give mig mere kontakt? Over til friend. Shut the fuck up. Boom. Ja. Jeg skal bare. Jeg ser lidt jazz house. Barn for hende. Måske tager en drink. Måske vi hygger klokken. Den er 6:30. Så det er klart i liv. Hvad skal der? Marcus. Hvad hedder det? Det er grænte. Det er crazy. Det er rowdy. Det er lyderligt. Det er fugtigt. Nu finder vi det. Hej YouTube. Hvad er status? Der er ikke nogen fucking status. Der er ikke nogen fucking status. Så hør mig. Alle fucking lyderlige og rowdy herinde. Så har vi dansk mad. Alle fucking lyderlige og rowdy herinde, mand. Ja, kom nu! Kom nu!
All pull. Lights come out with full school pull. Hey, hey. All pull. Pull up, pull up. Hey, YouTube. All pull. Hey, hey. All pull. Then a trip can you find nigga to all pull. Hey, hey. All pull. With the hate for the man with the all pull. Hey, hey. I don't tell me love. I park my nights. I don't tell me love. Yo. I don't tell me love. Motherfucker, I'm in soup. Jeg vil helst ikke finde det. Det er meget ærgerligt. Jeg føler mig bare det.